Hej och välkommen till dig istället med mig. Look at all the hate they keep on showing. I don't wanna see that. Look at all the stones they keep on throwing. I don't wanna feel that. Like sun that will keep on burning. And I used to be so discerning. Oh. De andre, de har en god. Hej. En til dig. Og. Ja, og oh, Marne, du må ikke sige det til nogen, du får lige to. Det er godt, Marne. Nu skal jeg bare lige tørre mig ud. Så ja, det vil jeg bare lige hurtigt gøre. I'm a soldier at war. I have broken down walls. I defined, I designed my recovery. In the sound of the sea, in the oceans of me, I defined, I designed my recovery. Nu er jeg lige blevet færdig med mig ud, som I kan se. Jeg skal lige til at putte lidt høj op i den her. Og fylde vand, og så, ja. Fylde vand op, og det er den betydelse, så jeg skal bare ud til boksen med lige en part. Look at all the hate they keep on showing. I don't wanna see that. Look at all the stones they keep on throwing. I don't wanna feel that. Nu står hun lige og spiser, og nu skal de til at blande noget foder, så, ja. Like sun that will keep on burning. And I used to be so discerning. Oh. In my recovery, I'm a so. Nu har jeg fået rent halv mand, som I kan se. Og det skal bare lige spredes lidt ud, og så skal jeg bare strille Jade. Så skal der klippes hale. Nu er jeg lige blevet færdig med at strille, og jeg skal lige til at give hende en dækken på. Så ja. Nu har jeg lige fået givet hende en dækken på, og nu vil jeg bare lige give hende lidt slæksten. Så det vil jeg bare lige gøre faktisk. Nu vil jeg bare lige lukke hende ud på fold, så. Hej Fanny. Nu kommer Pony. Vi ses i den anden. Hej Pony. Så er Pony kommet på fald. Åh, Pony. Hej, Pony. Ud at lege med dig.
jeg bare lige til at gå ind og få lidt morgenmad, så... Watch me speak from my heart when it comes to you, comes to you. Want you to shed that. Yourself on it. Ooh. Open up your mind, clear your head, and gotta wake up to an empty bed. Share my life, it's yours to keep. Now that I get. Hej, nu har jeg lige spist og alt det der. Jeg tænker, hvor jeg vil slutte den her staldblok af nu. Så ja, jeg håber rigtig meget, at I kunne lide at se med. Jeg har aldrig lavet sådan en dag i stallen, så det er nyt. Så ja, det håber jeg rigtig meget, at I kunne lide, og hvis I gerne vil have flere af sådan nogle slags ting, så bare skriv det ned i kommentarer. Hej hej!